Arbejdet godt med den højre. En god krop, de vejede ind på præcis det samme. Spændte Basi og Robert Guerrero, begge to 57. Kommer 5 kilo. Og så har Spændte Basi på endebanen. Mark Nielsen hen at tælle. Og Guerrero står klar i hjørnet til at storme frem. Præcis sådan 20 sekunder, inden man er helt på toppen igen. Han bliver altså ramt af den venstre konstant hele tiden. Han skal simpelthen prøve at bevæge overkroppen noget mere. Selvom det er hammerende svært. Det ramte han godt. Og så sejler det igen. Det var som om han lige hvilede lidt på laurbærrene om, at han havde fået en ind på Guerrero. Men han stod altså ikke sikkert på benene der. Spændte Basi. Det er godt nok også noget af tempo, de kører. 1 minut igen af tredje omgang. Her altså langt vej hjem endnu. En til går tilbage. Det er sådan. Han styrer den venstre. Og så har han ramt. Ja, han er altså vant til at få nogen. Men Spændte Basi, han skal fortsætte. Ikke mindst for ham selv, så han kan få lidt tro på det. Ja, kom. Og igen. Rigtig godt. God dyb. Og igen Spændte Basi, han fortsætter. Nu skal han simpelthen tage chancen. Det er altså en herrefight, vi har fået sat i gang her. Kom frem igen. Venstre fra Basi. Han har bare så meget fortjent at vinde spændt. Du må bare krydse alt, hvad der skal krydses. Det er flot. Bakker han altså tilbage. Lige inden der går tilbage, spiller Torben i rejene. Altså her, han skal fortsætte. Ikke? Gang på gang, når han har været inde med en god serie, så får han altså lige et par lusinger med på tilbagevej. Flot. Nu kan han da bare lige komme lidt tættere på. Jeg har virkelig problemer med, at de støtter. Så hører vi altså, de snakker om, at der skal stoppes i ringhjørnet. Og der bliver den vinket af. Vi skal tilbage i ringen. Guerrero, han jubler. Vi kan se det. Kampen er vinket af. Robert the Ghost Guerrero genvinder det bælte, som blev taget. Han viser, at det er en herrefight. Det gjorde det. Det var en rigtig, rigtig fed kamp. Og det var altså lidt spændt. Men jeg tror også, at til sidst, jeg troede han heller ikke selv på det. Han blev jo ramt hver gang, han faktisk